I går, da den her nyhed begyndte at sive, ja, så var der nogen inde på Lionheart, der reagerede ret hurtigt. Og der var sådan to ord, der gik igen. Det var ordene, åh nej. Åh nej, ja. Hvad siger du til det? Jamen, nej. Er det nej? Er det godt, eller er det nej, det var ikke så godt? Eller det? Der var mange, der blev ting, der blev læst. Der er jo penge, og der er jo pengespørgsmål, og der er jo et ringbrag-spørgsmål, og der er meget negativt jo. Jeg er jo positiv, jeg er jo glad. Jeg havde jo taget kampe for lang tid siden, jeg ville kun møde de bedste dengang, da man stadig havde formen. Vort og flot, og desværre kunne lade sig gøre, og så trække mig efter det. Havde det været noget for pengene, så havde jeg gjort det dengang. Så havde jeg taget de her fire kampe om året, mod ikke nogen. Det er motivationen, der driver mig, og ikke andre, og jeg er faktisk meget ligeglad, om der er nogen, der skriver nej, for det er mit valg. Og jeg har selvfølgelig også en masse fans, som bakker mig op og gerne vil se mig. Men selvfølgelig også siger, at man skal passe på helbredet. Og det har været min første prioritet, det har været med helbredet. Så derfor så hedder den hjerneskanning, neurolog, blodprøver, øjenlæge, alting skal tjekkes igennem fuldstændig. Jeg har holdt mig i form altid. Jeg skal have testet formen fuldstændig. Hvor jeg ligger henne, kondital, alt, hvor jeg er henne, hvad kan man sige, fysisk og mentalt og det hele. Vi skal se, hvor alt ligger. Det skal være professionelt det her. Og jeg skal være 110% klar til at komme i kamp igen. Hvis, altså nu en ting er, det er jo altid nemt at sidde derhjemme bag computerskærmen og skrive en hel masse. Det gør jeg jo også nogle gange. Ja. Men fansen i alle midt, hvor meget betyder det for dig, hvad fans mener om dig og den støtte eller ikke støtte du får? Det betyder alt for mig. Ja. Det er det altid gjort. Jeg har altid sagt, at uden fans er der ingenting. Hvis der ikke er nogen, der gad at se mig boks, jamen så har jeg aldrig fået nogle store kampe. Så vi aldrig kunne sælge kampen, hvis jeg ikke har haft en fangruppe. Så det har altid været nummer et for mig. Og sagt på den måde, jeg har også altid prøvet at sælge mig selv til mine fans. Jeg har ikke hoppet rundt i sidste omgang med Carl Fudge, som jeg havde vundet kampen. Jeg har bokset den hele vejen igennem, og jeg har givet mig altid fuldt ud for at give mine fans den underholdning og det sport, som det boksning er, i det. Givet mig alt, hvad jeg altid havde i mig. Nu er der ikke sat dato på kampen. Det er der jo ligesom ikke sat en tidshorisont, men hvis du skal kigge lidt sådan på sådan en tidsplan, hvordan ville den se ud? Altså de forskellige steps, der vil være for dig nu, og frem til, at det er realistisk at have en kamp. Første step for mig, det er som sagt formen. Ja. Og derfor kommer vi til at snakke i løbet af de her to uger. Snakke løbende om, hvad der kommer til at ske. Og derfor kan jeg ikke sige, jamen, hvad er mit step? Er det om et halvt år, jeg kan være klar? Er det om 3 måneder, jeg kan være klar? Hvis min form, er den god? Er den ikke så god? Er den rigtig? Okay, mere end god. Det er en ting. Hvordan reagerer jeg, når jeg begynder at boksetræne? Hvordan reagerer den så? Skal jeg så have længere tid til det? Skal jeg ikke have længere tid til det? Jeg kan blive ved med at sætte spørgsmål, før jeg har prøvet tingene af. Derfor kan jeg ikke sige, hvornår skal det være. Men det skal jeg være inden for. Jeg vil gerne bokse i år. Altså, som jeg meget gerne. Fordi nu hopper jeg nærmest på mine fødder, fordi nu skal vi i gang. Okay. Det ligger i kortene, at det er Montoya, der skal træne dig igen. Ja. Men som du vil starte på et tidspunkt, Montoya bliver jo ikke yngre. Nej. Er der en plan B? Nej, det har vi ikke tænkt over nu. Rikard, han har også forberedt knæet, og de bliver ældre. De bliver nogle gamle, nogle rødder. Ja, det bliver man selv jo. Det. Så de er jo ved at falde fra alle sammen. Men jeg, som Jimmy har nu, han er stadig lidt frisk. Og jeg har jo snakket lidt med ham, og han vil vide, hvad der sker, nye ting. Og jeg kunne selvfølgelig ikke sige noget til ham. Ellers så skal han jo også over, og vi skal lige se, hvordan det sker, eller så må vi finde en løsning. Jeg ved, du har før sagt til mig, at du bokser ikke fra eftermiddel. Nej. Hvad er så driveren? Hvad er motivationen? Det er udfordringen. Ja. Det er motivationen i det. Det er udfordringen. Det er lidt savnet måske nu her også, som vi har det nu. Savnet det her. Ikke medierne kender mig. Jeg savner det her med at komme i gang. Træningslejrene, hyggen, gøre noget,
200%, ikke lige, man skal lige nå noget, man skal lige, nej, man gør det ikke 100%, men gør noget, sæt sig et mål, det er det, jeg savner. Nu har jeg sat mig et mål på at holde foredrag, på at lave entreprenørvirksomhed, selskab, online træning. Jeg har jo gang i masser af ting, det har været et mål. Det synes jeg, at vi har lykkes rigtig godt med mange af tingene. Så nu er det her et mål, man ved, man er god til. Okay. Kan finde ud af, det er mit mål. Når du skal tilbage i den første kamp, hvad for et niveau skal du tilbage på? Skal du tilbage og møde bort? Første gang. Nej, det skal jeg ikke. For det første, så får jeg heller ikke engang lov til at møde. Fordi som sagt, jeg har ikke været ude 4 år, og du er helt nede på ranglisterne. Du kan ikke lige bare, men jeg tager lige bort her næste gang. Det kunne være dejligt, hvis du var sammen. Men jeg tror også, jeg har nogle ringruster, der lige skal bokse, der lige skal skære. Og ja, jeg kommer nok ikke til at møde nogen dårlige modstandere, lige meget hvem det er. Fordi du skal jo den rigtige vej op ad ranglisten og ikke nedad. Så, men som sagt, vi har ikke rigtig snakket om det endnu. Men selvfølgelig skal man, jeg skal ud og have en kamp. Men som folk siger, hvorfor tager du så ikke bare en nem kamp? Hvad er en nem kamp? Jeg kan ikke få nogen nemme kampe. Det er ikke noget, der hedder, hvordan har jeg det oppe i ringen? Hvordan, når jeg står deroppe efter 4 år, hvordan har jeg så? Har jeg det i mig stadig? Har jeg det ikke i mig stadig? Og det er jo de her ting, der også gør det mere spændende og interessant.